Thy Kammermusikfestival er en festival, der kombinerer et enestående landskab med smuk klassisk musik. Festivalen er for dig, der leder efter en anderledes musikoplevelse. En oplevelse, der fokuserer på ro og fordybelse i musik. Du kan komme som både ung og gammel. Festivalen udnytter forskellige spillesteder i Thymorsområdet, der hver danner sin egen smukke ramme om festivalen. Hvert år henter festivalen musikere fra hele verden til Bakkegården ved Vesløs. Her giver festivalen musikerne rum til at udvikle sig professionelt samt danne et stærkt bånd til hinanden. Et bånd, der kan blive til venskaber. Et bånd, der for det opmærksomme publikum kan ses, høres og opleves i musik. Det mener vi gør festivalen helt unik.